Agura er et meget ungt firma, og Agura har en profil med mange ambitiøse unge mennesker. Og jamen, ambitioner og unge mennesker, der vil fremad og vil fremad for klienternes bedste. Mentorordningen, det var et program, der blev søsat sidste år, hvor jeg fik muligheden for at deltage både som mentor og også mentee i forhold til en senioradvokat. Og jamen, hvis man sådan skal tage tråden op for det, jeg sagde med ambitioner og udvikling og læring, jamen, så synes jeg faktisk, at mentorordningen passer utrolig godt. Jamen, Kure spurgte mig, om jeg havde lyst til at deltage i den her mentor-mentee-ordning. Og synes, at det var en oplagt mulighed for at blive en del af et program, hvor jeg kunne få en sparringspartner, hvor jeg personligt kunne stille spørgsmål omkring mit studie og de valg, jeg skal træffe i den forbindelse. Det her mentorforløb, der har jeg sådan forstået vigtigheden af, hvor vigtigt det er altid at have kommunikationen med dig. Være åben og ærlig i din kommunikation, så kommer man længere frem på banen. I det her forløb har det været vigtigt at være åben fra start, for at du kunne komme derhen, hvor du kunne få et fortroligt forhold og tale om de ting, det egentlig handler om. Og det kræver, at du åbner op og er ærlig og ligesom lægger tingene på bordet. Jeg kom ind i det som lidt uvidende omkring, hvilken rolle jeg skulle have i det. Men rimelig hurtigt blev jeg kastet ud i det og sad over for to studerende, som jeg ikke havde nogen forudgående kendskab til, og som jeg var så at sige, nødt til at forholde mig til, og også at give mig selv den tid, der skulle til, for at jeg kunne præstere noget for dem. Da jeg søgte mentorordningen i sin tid, havde jeg ikke noget kendskab til Agura, men fik bare opslaget via universitetet og søgte så mentorordningen. Og igennem det fik jeg så et positivt indtryk af stedet og kunne ligesom identificere mig med de værdier, som der var på stedet. Så på den måde var det ligesom det rette for mig at komme her til at arbejde, når jeg så flyttede til København. Jeg tror, at den skaber noget værdi i forhold til, at der kommer nogle unge og formentlig også dygtige studerende, som får et forudgående kendskab til Agura, som de ikke havde. De kommer også til at få sat personer på Agura som advokatkontor. Og så også få afklaret, hvad det konkret kræver for at komme der til, hvor man gerne vil, og gerne vil se sig selv om 10-15 år eventuelt. I 2014 lancerer vi anden omgang af vores succesfulde mentorordning. 15 særligt udvalgte jura- og HA-jur-studerende på 2. og 3. år får et unikt tilbud om at deltage.